Jeg vil gerne vise jer den nye SG20 stregkodescanner fra Intermec. Det er en 2D-stregkodescanner, som selvfølgelig kan læse 2D-stregkoder, men også de gammeldags almindelige 1D-stregkoder. Vi starter lige med at vise, hvordan den læser nogle 2D-stregkoder. I kan se, den læser fint stregkoder både på den ene led og på den anden led, så man behøver ikke at vende stregkoderne på nogen bestemt måde, for man skal læse dem. Det samme gælder jo også vores gammeldags 1D-stregkoder. Dem kan jeg også læse, som jeg har lyst til. På den ene led, på den anden led. Ligesom vi plejer at gøre, eller vi kan læse dem på tværs. Så vi kan læse dem, ligesom de kommer til os. Eksempel på vanskelige stregkoder. Den er god til at læse stregkoder med en dårlig kontrast. Her ser vi en gul stregkode på en hvid baggrund, som kan være noget svært at læse med en normal stregkodescanner. Men den her napper den. Og her har vi en hvid på rød baggrund, også et problem normalt. Det tager den også uden problemer. En anden smart ting med den her scanner er, at man kan sætte den op til at kunne læse flere stregkoder samtidig. Så for eksempel den her etiket, hvor vi har mange forskellige små stregkoder på, kan scanneren læse i et go, og så kan den aflevere det hele i et foruddefineret format. Nu kigger vi på computeren, og vi kan se, at den har afleveret først den ene stregkode, en streg, den næste stregkode, en streg og den sidste stregkode. Det kan bruges til at udfylde flere felter på skærmen med. Her er et eksempel på, hvordan vi læser vores etiket med mange oplysninger på, og sammensætter det til et format, vi sender over til computeren. Og her på skærmen kan vi se, at den har fundet ud af, at der er en EAN-barkode, der har det her nummer, et IMEI-nummer, der har det her nummer, et serial number, der har det her nummer her. Alt sammen sendt over på computeren i et go. En smart ting med scanneren her, det er, at den er god til at læse koder, som har fået en lille smule beskadigelse. Det kunne være, at der er dele af koden, der mangler. Nu er det 2D-stregkoder, også kaldt QR-koder, vi ser her, hvor her der mangler en tredjedel af koden. Den næste er der huller i rundt omkring. Her der er større huller. Hernede der har vi simpelthen spildt en masse kaffe på koden. Dem læser vi lige. Helt uden problemer.